Jeg er taget til Løgstør i Nordjylland. Den friske vind fra Limfjorden får mig til at glemme alt om storbyens stress og jag. Men på restaurant Frederik den 7. blæser der ingen friske vind. Restauranten, som ligger på det over 100 år gamle Hotel du Nord, er gået i glemmebogen. Gæsterne kommer der ikke længere, og stedet er nedslidt. Og en katastrofal anmeldelse i lokalavisen har ikke hjulpet på hele situationen. Anita og Nette arbejder på restauranten, og selvom det går dårligt, planlægger de at overtage forpakningen på den fallerede restaurant. Hvis ikke de får styr på det, frygter jeg, at pigerne går konkurs. Der har nu 5 dage til at råde båd på. Jeg er næsten bange, fordi der er lidt bobler på toppen, om jeg rent faktisk kan blive syg. Du har det ikke godt. Det er helt rødt. Ja. Dem, der har ventet nu, hvor længe har de ventet? De har ventet i knap 2 timer. Skandal. Der er ikke andre ord at dække det. Hold op, det er stort. Aalborg, teamskørsel den vej. Aarhus, 2 timer den vej. Og 4-5-6 timer til København. Limfjorden, nogle af de bedste østers i Danmark, de kommer lige derude fra. Goddag. Hej. Velkommen. God. Anette, 44 år, er bestyrer og ægte nordjyde. Vi har det svært med restauranten. Der er ikke gæster nok, så der er nok nogle mennesker, der har glemt os. Jeg har en plads til dig her. Her? Må jeg ikke hilse, hvem er der ellers ude i... Jo, må jeg ikke hilse ud? Hvis det ikke kommer til at køre, så må vi lukke. Det vil være meget, meget træls. Hej. Håkan. Bo. Velkommen til. Håkan, er du svensk? Ja. Anettes mand, Håkan, er tjener og hjælper til, når der er behov for det. Fy for. Hej. Hej. Bo. Anita. Hej, Anita. Hyggeligt. Er du gammel kogekone? Nej, jeg er bare gammel. Okay. Københavneren Anita på 42 år er kok. Jeg drømmer jo helt klart om, at man har en god og en sund forretning, og der kommer mennesker og spiser. Har du muslinger på kortet? Ingen muslinger. Okay. Det smager. Okay. Til sommer. Hyggeligt at møde dig, Anita. Lige måde. Da jeg startede på Hotel du Nord, der kører vi mange selskaber. Men der er ingen selskaber. Jeg har ikke kørt nogen her i efteråret. Vi har mange begravelser. Velbekomme. Her har du et minikort. Værsgo. Tak. Det er jo et gammelt kendt hotel, men jeg tror folk de glemmer os som restaurant. Som à la carte restaurant. Og det er jo det, vi gerne vil have op og køre. Har du bestemt dig? En suppe, og så fisken og kyllingfilet. Ja, tak. Tak. Kan jeg også få noget vand? Jo, tak. Jeg synes, hun ser noget træt ud af Nette. Og så også meget godt eksempel, når man tager sådan et glas, der har skov i, og kigger rundt i restauranten. Det kan godt være, at det er nogle pæne, klovne billeder, men ligefrem at tage dem ned ad væggen og ikke hænge nogle nye op, sådan, så man kan se i bedste mormorstil, at her engang hæng det billede, synes jeg giver sådan et præg af, at stedet er træt, og der er ikke den der lysten til at være åben. Ligesom det der med, at lad os da tænde alle sterillysene, så det byder folk ind. Sådan som man siger, nu er der åben. Det er meget vigtigt. Jeg troede, jeg startede med tomatsuppen. Nå, det var ikke sådan, jeg forstod det. Okay, men det var bare, jeg tænkte, tomatsuppe, det er en forret. Ja. Og så har du 2 hovedretter. Men er tomatsuppen... Jamen, du må gerne få tomatsuppen først. Jeg starter. Okay. Nu den her. Den er klar. Altså, det tegner jo godt. Der er lige lidt brunet smør lige fra panden. Der er skummet og... Hold op, den er saltet. Det er helt vildt. Det smager nærmest, som om det er
kartoffelkogevand, der er jævnet. Eventuelt med lidt fløde i. Nå, men lad os se fisken. Det er skamstegt fuldstændig. Jeg kan egentlig ikke rigtig se, om den havde været en frityre eller alt for meget afklaret smør på en pande. Men man kan også sådan se og høre, at den virkelig er stegt i meget fedt, ikke? Det var lidt for meget for mig, så jeg tror bare, vi går videre med det næste med det samme. Så var der tomatsuppen. Klistermærket er stadig på, fordi det købte. Det kan godt være, det er en detalje, og det kan godt være, at jeg selv har haft en fin restaurant engang. Men hele den der approach af, at man prøver at være farlig fin på en nordjysk måde. Og så alligevel så kommer man ind med en fuldstændig slatten basilikumsblad. Der har stadig et klistermærke fra, da de har købt den. Lad nu være med at være mere, end hvad du kan magte. Det, der er det vigtigste, det er, at den her suppe, den skal smage fantastisk. Men der er bare så mange signaler rundt om det, der gør, at jeg er næsten bange, fordi der er lidt bobler på toppen, om jeg rent faktisk kan blive syg. Det er heller ikke. Tomatsuppe kan være en fantastisk ting. Det er lækkert om sommeren. Ikke når der er frost på Limfjorden. Så jeg ved allerede nu, solmåden, altså den er jo irrød, så jeg ved, der er snydt. Og det smager også derefter. Men 79 kroner. Sådan en dåse koster 3 kroner. Altså, jeg synes, det er tyveri. Jeg håber, det her det er bedre. Igen. Samme koncept. En tallerken, den står pænt op på en anden. Og så tallerkenen er revnet. Altså, lad nu være med, hvad der er i vejen for at bare sige sådan her. Det er jo pænt. Det er jo en voldsom portion. Hvorfor skal den være så fin? Altså, det ser frygteligt ud. Det ser jo ikke indbydende ud, og det træder ikke op på tallerkenen. Og så ligger der sådan en klump pasta nedenunder, som fuldstændig er klæg og hænger sammen. Jeg forstår ikke, hvad der går igennem hovedet, fordi pastaen er skamkogt. Det vil sige, at den bliver helt fnullet og klæg. Og fordi der ikke er noget juice, noget saft, noget, om det så var fløde eller olivenolie eller whatever rundt om, så vokser det ind i munden på mig. Kyllingen er fuldstændig dræbt. Man kan jo se den måde, den har formen på, at den er skåret, tilberedt, og så er den tilberedt igen på en pande, så den er fuldstændig tør. Vi må ud til dem. Tak for mad. Eller forsøget på det, vil jeg hellere sige. Jeg synes virkelig ikke, at det er behageligt, det du har lavet. Fisken er skamstegt. Altså, den giver så meget præg af, at den har svømmet rundt i rigtig meget fedt. Om den har været en frityre eller en pande med rigtig meget fedt på, det ved jeg ikke. Men for mig er fisk noget af det mest smukke, der findes. Jeg elsker at spise fisk. Og når det bliver tilberedt alt for meget, så bliver det tørt og trævlet. Der kommer nærmest sådan en jodsmag. Og det er ikke det, jeg leder efter, når jeg bestiller en rødspætte. Jeg vil slet ikke gå ud i og tænke, om den egentlig er kommet frisk eller ej, fordi den var dræbt. Du griner lidt. Nej, jeg smiler. Ja, men jeg kan komme med et godt eksempel her. Ja. Prøv at tage, og så kom den i munden. Ind med det hele. I dør jo ikke. Nej, det går jeg ikke ud fra, vel? Fordi så er jeg på den. Det gør godt. Kan I smage, hvor trævlet det er? Hvor tørt det er? Det er det samme, der er sket her, som egentlig også skete med fisken. Det er dræbt. Og det er sådan et mix mellem, vi har Italien på den ene måde, som jeg forestillede mig, da jeg hørte pasta. Men så er der sådan en gang voksstegte, du ved, så er vi i Asien. Jeg er vildt i tvivl om, hvad er det her sted? Hvad kan det? Fordi lige nu, det jeg har set, jeg synes ikke, det er behageligt. Og det peger i alle mulige retninger. Ja. Mange retninger. Ja. Helt vildt. Ja. Jeg går. Vi ses senere. Hyggeligt. Okay. Når man laver en ret og sender den ind, jamen, så er det jo fordi, at man selv synes, den er god. At der så kommer en øjenåbner og fortæller nogle andre ting, jamen, det kan man kun tage at lære af. Men selvfølgelig er der hårdere lige for en stukke i hovedet. Der er ikke så meget mere at sige, synes jeg ikke. Det var ikke godt. Men folk plejer at sige, det smager godt. Ja. Men ja, det er jo det.
Det var ikke en sjov oplevelse. Det var to damer, som var energiforladte. Altså, kig på facaden. Alene den siger alt. Det er træt, det er slidt, og der er ingen energi i den restaurantoplevelse, jeg lige har modtaget derinde. Jeg har simpelthen behov for at se dem i action. Jeg har behov for at se dem være i gang. Så jeg tror, vi skal have fyldt restauranten, sådan så vi kan se, hvordan de opererer. Hvis restauranten skal fyldes, er jeg vist nødt til selv at finde gæsterne, for de kommer til sydenladende ikke frivilligt. Så jeg tager et smut ned i gågaden for at finde kunder. Hej. Må jeg egentlig tage på et måltid til mad i aften? Det vil vi i hvert fald gerne. Det vil jeg være lykkelig over. Ja, er det klokken 7? Helt sikkert, ja. Det vil vi da gerne. Det ja. Vil vi da gerne, ja. Jo, det kunne jeg da godt. Nu har jeg gjort det, som enhver restaurant drømmer om i Danmark. Jeg skaffede dem fuldt hus i aften. Nu skal vi se, kan de overhovedet drive en restaurant? Og en ny, smuk dame. Ja, det er Doris. Gammel og rotte i fadet. Har du haft selskab ude af huset, eller er de altid stegt på forhånd? De er altid stegt på forhånd. Og vinesnitsen er stegt, ja. Så den skal bare varmes op. Så du kan i teorien køre 200 kuverter og ryge en smøg samtidig? Ja, men man må ikke ryge køkkenet. Og jeg tager dagens suppe. Tit, så er det sådan med de gamle kokke, at noget af det, de frygter over alt på hele jorden, det er et bongryg. Anita, så er der bong. Bongryg, der menes simpelthen, at det vælter ind med bonger, gæster, der kommer fra gaden og spiser, og de er ikke klar. En af de tydeligste eksempler på at beskytte sig mod det, er det, vi lige har set her. Alt er fortemperet. Så egentlig så er det her kun en operation, der går ud på ikke at lave mad, men bare varme mad op. Hvad er det, man siger? Frisk for frost? Ja. Hvad mærker jeg suppen? Suppen, det er en homemade. Den har jeg lige lavet. Men det er tomater fra dåse. Har du købt den dåse der, hvor at de er hakket på forhånd? Eller er det hele flået? Nej, jeg har købt dem med hakket. Der er sgu noget for sved på panden. Værsgo, bord 8. Men skal vi ikke have lige mange rejer? Jo, tak. Hvad gør du med resten? Jamen, jeg har en person mere, som der skal køre nu. Okay. En lidt dårlig start for Anita. Men lad os se, hvad gæsterne siger. Det synes ikke, det smager så meget, så. Det smager ikke så meget hvidløg. Anita, jeg har en bong mere. Vil du se den, eller vil du tage den bare? Ja, jeg tager den. Jeg bruger to. Må du have den her først? Nej, den her. Ja, men nu tager jeg den der først. Okay. Ja. Jeg spurgte, om det var en anden, du ville have først. Ja, hvor er du overhovedet med? Og hvad sagde du så mere? Hvad jeg sagde mere? Du sagde ikke mere. Kom så. Nu er der gået 20 minutter, og der er ikke kørt noget. Er det ikke den her? Værsgo. Der mangler østers hatte. Nå, så er den ikke klar. 2 sekunder. Det bliver den. Det er så klart. Selvom de går og drømmer om at have fuldt hus hver dag. Altså, gæsterne har været derinde i kvarter 20 minutter, og køkkenet er allerede skudt i seng fuldstændig. Altså, hun sejler. Hun har sit eget tempo, og hun laver det på sin måde. Men når man tænker på, hvor mange bonger der egentlig er, nu går det bare for langsomt. Og det er trods, at rent faktisk alt maden er for tilberedt meget af det. Altså, det er faktisk skræmmende. Vi laver 3 hvidløgsstik, og vi laver 2 peberrod, og så en pasta. Jeg går altså ikke ind mere, før jeg får det mad til de 2 bord, jeg har, der sidder så længe. Det er billigt at gå derinde. Ja, det er for mig. Hun har erkendt, at hun er tabt. Så lige meget hvor stresset hun er og kørt ned, hun er. Nu der er det autopiloten, der egentlig bare kører i hendes tempo.
Maden kommer, når den kommer. Du ved, håndklæder er kastet. Nu handler det om ikke at blive ydmyget. Ja. Det er egentlig mærkeligt, at vi ikke er blevet spurgt om, hvordan vi vil have stegt vores steak. Jeg er absolut ikke til røde bøffer, så hvis den kommer og er rød, så går den ud igen. Så skal vi se her, steak. Var det en, der var lidt mindre? Det er bare en, der var lidt mindre. Så det er nok den, så. Ja, den er så. Nej, det er for rødt til mig, det her. Det er helt rødt, det her. Ja. Ved du hvad, der var ingen, der spurgte mig, hvordan jeg gerne ville have den steak. Den er altså for rød til mig. Den er for rød. Ved du hvad, det gør vi noget ved. Er der flere her, hvordan er det? Vil du have din mad også? Ja. Var der ingen, der spurgte dig om, hvordan den skulle? Nej, der er ingen, der spurgte. Her var ikke nogen spurgt, hvordan de skulle være stik. De er for rum. Nå, hvad gør I med det? Her steger to minutter. Jamen, så kan de jo komme til at spise sammen jo. Hvordan skal de steges? Lidt mere end det lidt der. Mere? Ja. Ja. Den er rå inden i den her. Er du på samme bord? Nej. Nej? Dem, der har ventet nu. Hvor længe har de ventet nu? De har ventet i knap 2 timer. Hold da ferie. Ja, skandal. Der er ikke andre ord, der dækker det. Jeg er lykkelig over, at jeg ikke var tjener i aften og skulle rende rundt derinde i det inferno og kigge folk i øjnene, eller rettere sagt, prøv at undgå dem. Jeg håber sørme, de bliver bedre. Du har det ikke godt. Jeg har ikke kunne se noget stolthed, så jeg vil lære, hvad stolthed er. Hey, stop, forkert. Kom, op, forkert. Stop, tilbage. Vil I overleve, eller vil I ikke? Vend eller forsvind. I Løgstør ligger Hotel du Nord. Hotellets restaurant er nedslidt og træt, og det har gæsterne opdaget. For de bliver væk. Der er ikke gæster nok, så der er nok nogle mennesker, der har glemt os. I går fyldte de restauranten, og det gik mildest talt ikke særlig godt. Det er pinligt at gå derinde. Køkkenet sejlede. Det har jeg nu 3 dage til at få rettet op på. Det var en meget ubehagelig oplevelse for mig at stå og kigge på Annette og Nita i går. Så jeg er lidt spændt på at høre, nu hvor de har sovet på det, hvordan har de det egentlig i dag? Og så vil jeg gerne lave en lille test for dem. Østers, jeg kan ikke være her ved Limfjorden og ikke spise Østers. Det kan jeg simpelthen ikke. Østersen er saftig, juicy. Den ser levende ud, ikke? Mm. Godt. Den første model, I skal smage, det er natural. I kigger på mig. I lægger den op. Sipper kun saften, ikke østersen. Godt. Fortæl mig, hvad du smager. Saltvand. Er det behageligt eller ubehageligt smag? Det er ikke ubehageligt. Det er ikke ubehageligt? Nej. I kan godt lide østers? Nå. Så det, der er udfordringen nu, det er konsistensen. I tager fingeren ned, tager fat i østersen, tager den i hånden, sådan her, og så bare lægger den ind i munden og tykker. Du har det ikke godt. Oh. Det var slemt. Sagde jeg? Ja, du sagde ja. Værsgo. Du sagde ja. Kom. Det var unfair. Ja. Og hvis det går galt, så lad være med at gøre det henover her. Jeg er på den vej. Meget bedre. Hvad for en er din favorit? Rødløg, hvis tak. Den... Rødløg. Godt. Er det ikke interessant? Det er den samme østers. Ja. Med få justeringer, så kan I gå fra, at I slet ikke kan fordrage det, til lige pludselig, wow. Kan I se? Forstår I pointen? Ja. Godt. Jeg tror faktisk, de har fattet pointen. Nemlig at få justeringer kan gøre en kæmpe forskel. Men nu er det tid til, at de fatter, hvilke andre justeringer, der skal til, hvis de for alvor skal levere. Hvad tror jeg har her?
I går, der spurgte vi nogle af de mennesker, der besøgte jeres restaurant, om hvad de synes om det her sted. Mm. Hvis fronten var i orden, så kunne det signalere lidt mere kvalitet, end det gør. Vi går da ikke ud og spiser for at få en karbonade. Det får vi da derhjemme. Mm. Det er ligesom om, det hele bare er lukket herinde. Det var ikke så godt. Hotel du Nord, det kalder jeg det bare. Det hedder måske noget andet. Det er igen det her med at Frederik den 7. Maden har ikke været på særlig højt niveau, og det rygtes meget hurtigt i et lille samfund. Det er egentlig lidt mærkeligt, at vi ikke er blevet spurgt om, hvordan vi vil have vores steak stegt. Ja, det burde vi gøre. Men hvorfor gør I det ikke? Jeg ved det ikke. Travlhed skulle jeg til at sige i går, men... Dovenskab. Prøv at læse den op. Der ligger sådan lidt dødt hen. Det er ligesom om, det ikke hører med til byen. Den går ondt. Fordi hotellet, du nu har lagt her i 150 år eller sådan noget, den stil. Ja. Hvor ligger Limfjorden? Der. Lige nøj. 20 meter derude. Der. Mm. I har alle kort på hånden. Mm. Gammeldags vanetænkning, passivitet, dovenskab. I morgen der kommer jeg med et bud på, hvordan jeg tror, I kan vende det her. Fra nedgang til fremgang. Og et ordentligt håndtryk. Ja. Ikke, ikke det der slappent. Nå. Dask. Ikke? Okay. Vi ses. Kan du tisse? Ja. Tak for det. Det har været en svær dag for Anita og Nette i dag. Svær fordi, at mange sandheder kom på bordet. Ting, som de ikke normalt taler om. Fordi det gør man ikke her i Løgstør. I morgen, der skal vi se, hvad deres fremtid skal være. Jeg glæder mig så meget til i dag, fordi nu skal vi lave mad. Hej. Hej. Er I klædt om ligesom mig? Det er skønt. Ja. Det er mit bud på jeres fremtid. Men inden jeg siger det, så vil jeg allerførst, så vil jeg egentlig starte med at sige, jeg har været oppe i byen og ledet efter gæster til jeres lille prøveaften. Der fandt jeg ud af, at der er ingen, der ved, hvad restaurant Frederik den 7. er. Der er ingen, der ved, hvad det er. Den må ligge ude ved kanalen. Ved kanalen? Okay. Ja. Ved du, hvor Hotel du Nord ligger? Ja, så skal jeg lige ned på havnen. Okay, det er godt. Tak skal du have. Ja, jeg tror ikke, hvad vi har her. Hvad med Hotel du Nord? Ja, det ligger nede på havnen. Jeg leder også efter et andet sted, der hedder Hotel du Nord. Ja, så skal du den vej på. Det er dernede. Ja. Til gengæld så ved alle, hvad Hotel du Nord er. Jeg vil fokusere på, at det her sted, det skal være Hotel du Nord. Okay. Og derinde, det er restaurant Hotel du Nord. Så slet ambitionen om, at det her, det skal være restaurant Frederik den 7. Det passer i øvrigt heller ikke til, hvem I er, og hvordan stedet ser ud. Nu kan I se menuen her. Det er sådan her, I skal præsentere det. Det er et stykke papir. Okay. Ikke nogen fancy mapper eller noget som helst. Dagens husmandskost. Det er tiltænkt som at være noget, hvor folk kan komme her flere gange om ugen, hvis de har lyst. Det er aftensmad. En fantastisk velsmagende ret, som ikke forsøger at være restaurantagtig. Det er smør på brød. Ja. Det er cirkulation. Masser af mennesker kommer igen og igen. Derudover så er der Nette og Nitas specialiteter. Det er ting, I er stolte af, fordi jeg har ikke kunne se noget stolthed her. Så jeg vil lære, hvad stolthed er. Skal vi gå i gang? Ja. Det er godt. Pølsefrikassé. Ja. Du tager en gryde, sætter over med vand, bringer op og koger. Så tager du to kyllinger. Lige så snart vandet koger, så dumper du kyllingerne ned i. Alt er råt, men du har lavet en masse arbejde. Da du arbejdede her, der stod du og snittede, mens kunden var her. Mm. Alt det skal du have gjort, inden gæsten kommer. Okay? Ja. Færdig. En cremet, musset konsistens. Jordskogssup. Masser af salt på bøffen. Det ser voldsomt ud. Bøf med bløde porre.
Selvom jeg flytter den over på tallerkenen, så fortsætter den med at tilberede. Torsk med æblesalat. Det ser helt super ud. Ja, det gør det. Det ser godt ud. Hvordan kan man tage, at man fisker frisk? Hvis man ikke er så privilegeret, at den er fanget inden for et døgn. Øjnene. Hvordan? De skal være blanke. Jeg plejer at sige, at øjnene skal flirte. Okay. De flirter, de blinker. Ja. Fisken skal være intakt. Slimlaget skal være eksisterende. Vender rundt, kigger ind på gællerne. De er dejligt røde. De slipper nemt. De er ikke overslimede. Det er en frisk fisk. Ja. Sidst, men ikke mindst. Hav. Mm-hmm. Intet andet. Yes? Ja. Godt. Jeg løfter op. Snitter ind. Gå helt op i nakken. Skal ud. Okay? Ja. Så nu skal jeg lægge mit snit direkte ind, hele vejen ned her. Ikke? Og lige pludselig, så kan jeg mærke, nu støder jeg ikke på bugen herinde. I det, jeg kan mærke, at jeg ikke kan det, så kan jeg skære hele vejen igennem. Og forsigtigt. Nu kan I se, at nu begynder det ligesom at stridte ud. Mm. Så prøver jeg at komme så godt ind, jeg kan med kniven. Så ligger fisken helt flot. Så tager muslingen. Vi tager et enkelt fed hvidløg. Knuser det. Ovenpå. Porre. Sådan der. Oven. En klat smør. Det er den ret. Man lægger den helt ned i. Gryden er varm. Man tager noget øl. To dråber. Det, man skal huske med fisk og skaldyr, det er, det må ikke få for meget. Så. Muslingerne er åbnet sig. Dampet musling. Det her må du også godt lave en stor portion af, når det er husmandskost på forhånd. Så det er knoldselleri og porre og guldrødder. Nu kan jeg godt lide, at den lige får lidt mere cremighed, og der er ikke noget, der slår piskefløde. Vores kylling, som nu er plukket, hvis man bare sådan pisker nu, så ødelægger man det. Så nu der skal man vende det forsigtigt. Nu skal det simre i små 10 minutter, så grøntsagerne bliver møre. Smag på det. Den, I skal blive verdensberømt på. Det er friskt. Super. Hvad synes du? Det smager rigtig godt. Selvom jeg ikke er så meget for grøntsager. Jamen, det er super. Jeg smager da rigtig godt. Ja, det gør det. Og det smager hjemmelavet, ikke? I skal rent faktisk til at lave mad. Fordi hvis man skal give folk en oplevelse, så kan man altså satme ikke snyde. Så er man nødt til at være ærlig. Ja. Men det er jeres fremtid. Er I bestemmer, om gæsterne skal have en oplevelse. Vil I overleve, eller vil I ikke? Vi vil overleve. Ikke? Vil I vende ind i hjertet her i Løgstør, eller vil I bare kasseres? Det er det, det handler om. Ja. Ikke? Vend eller forsvind. Ja. Vi ses i morgen. Hold op, de er møre nu. Nu har de fået en oplevelse. Så jeg er ret spændt på at se, kan de videreføre det, så deres gæster i morgen kan få en ny oplevelse. Og så kommer jeg med en overraskelse til dem i morgen. Hvorfor er panden ikke fyret op? Hvorfor er det? Altså, hey, stop, forkert. Kom. Op, forkert. Stop, tilbage. Vi får ikke denne chance en gang mere nu. Det er take it or leave it. Jeg er på Hotel du Nord i Løgstør. Anita og Annette arbejder i hotellets restaurant, hvor det står rigtig skidt til. Du har det ikke godt. I går præsenterede jeg dem for deres nye menukort. Det er mit bud på jeres fremtid. Nu er rammerne på plads. Spørgsmålet er bare, om de også kan udfylde dem. Vend eller forsvind. Det vil tiden vise, for nu er det for alvor, de skal levere. Sandhedens time. Skal det være en drøm, eller skal det være et mareridt? Vi er gået i gang? Ja, vi øver. Det er rigtig dejligt at se. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har set nogen, der rent faktisk har begyndt at øve retterne. Jeg må bare håbe, de kan finde ud af det. Jordskogssuppen er gjort klar. Der er brød der. Muslingerne er smuldret og klar. Så er små 2,5 timer til, der kommer gæster. Inden det hele går løs, har jeg en lille overraskelse til dem. Nu vil jeg vise dem, hvor lidt der egentlig skal til for at gøre en forskel. Ikke så hurtigt.
Ej, hvor går I langsomt. Jamen, det er da, fordi vi ikke kan se noget. Nu går der et trin op. Den her vej. Nej, Bukken, du skal ikke overhælde. Du skal gå bag den. Sådan, der. Sådan. Godt, så tager I bukserne af. Ja, det er godt. Nej, I må godt tage bindet af. Tak. Du får dine briller igen. Værsgo. Tak. Hej. Nu synes jeg, I skal gå ind i restauranten og bare gå rundt og kigge. Ja. Værsgo. Pusten. Ja. Nu kan man læse, hvad menuen er. Ja. Nå. Gud. Hvad er det her? Den lidt fugtige øjnene? Ja, det er. Jeg har lidt bevæget over det. Det er så simpelt, hvad der skal til. Nu er det her et sted, hvor man kan få en oplevelse. Det skal være sådan, at når gæsten kommer ind, så kan de se, hold da op, her har jeg lyst til at komme. Nu er den rigtige stemning i hus. Men nu kommer gæsterne, og der må ikke fejles. Hvorfor er panden ikke fyret op? Jeg har lige nu til lysningen, der skal gå som forret. 3 toast, 2 høns, 2 bøf. En musling for... Hey, stop! Forkert! Kom! Hvad er der forkert? Hvordan steges bøffen? Ja. Tilbage. Hvordan vil du have din bøf? Jeg vil gerne have den medium. Okay. Gennemstegt. Og forkert. Gryden skal være varm, og så hælder man det hele i. Okay. Og så hælder man ølen i, når den er dampet færdig. Jeg er sgu bekymret. Det virker ærligt talt, som om de ikke har styr på noget som helst. Kartoffelmos. 2 store æg på. Kom. Her er 2 bøf, og det er den, der er gennemstegt. Den der. Det er til bord 8. Deres fisk er ved at være færdig. Pas på, at fisken ikke får for meget ind i ovnen. Når du satte den ind, Anissa. Det er tredje gang, jeg nævner det med fisken. Og der er ingen af jer, der er gået over og mærket på den og kigget på den. Står og hviler stille og roligt oven på ovnen. Skynder I at lave de andre ting. I har jo lavet æblesalaten, så nu skal I bare køre. Ja. Der ramte jeg vist et dømt punkt. Anita er tydeligvis ikke helt forberedt på den æblesalat. Det er 2 gange suppe, det er 2 gange torsk, det er 2 gange is. Vi skal lige have det torskørt, Anissa. Bukken, der er mere mad. Kom så. Har du kommet øl i? Nej, ikke nu, for det er først lige... Øl ned i. Men før, der skulle jeg vente med øllen. Ja, 10 sekunder. Ikke 20 minutter. Så kunne du bare sige 10 sekunder. Ja. Hvis ikke de tager sig gevaldigt sammen nu, bliver det lige tilbage til status quo. Og det ønsker jeg virkelig ikke for dem. Er du klar, Anissa? Værsgo! Jeg får det hen til. Profet, du skal have 3 suppe. Stop, Nisse. Tilbage. Skal hun med 2 tallerkener eller 1 tallerken? Hun skal rende med 2 tallerkener. Godt. Hvorfor sender I hende så ind med kun en suppe også? Værsgo. Ja, okay. Så 3 suppe. Er det jo profet, det her? Ja. Kom, prøv at kigge. Flot. Ja. Mega flot. Ligner den det? Nej. Så får den til at ligne det. Sådan. Meget bedre. Hvilket bord kører han til? Det kører han til bord 3. Nej, det er bord 5. Så er det bord 5? Ja. Selvom kommunikationen i køkkenet halter, og de har rigtig meget at lære, så er det trods alt lykkes dem at få maden ind til tiden. Men det vigtigste er vel, hvad synes gæsterne om maden, og hvordan smager den? Ja, det smager utrolig godt. Jeg synes, torsken den er rigtig godt tilberedt. Det er enkelt, men det er simpelthen sådan koncentreret sanseoplevelse, og utrolig lækkert. Værsgo! Fortæl mig, hvor mange hovedretter der er tilbage? Ingen. På ingen tid, så har vi kørt det. Og køkkenet er ingen, der er ikke engang bumpet. Det er et godt arbejde. Sidste gang ventede vi 1,5 time cirka på vores hovedret. Det er gået meget hurtigere den her gang. Klart positivt. Det går faktisk rigtig godt. De har overrasket mig. De har leveret til en fuld restaurant. De har aldrig arbejdet så hårdt og været så koncentreret. Det er flot arbejde.
maden, det har båret os op, ikke også? Det har bare været så fantastisk, at folk er glade, og det kommer til at virke for pigerne. Det er I sikre på, det gør. De skal simpelthen bare knive ballerne sammen og så sige, så er det fandme nu. Vi får ikke denne chance en gang mere nu. Det er take it or leave it. Det var virkelig flot. Jeg synes, I var enormt tunge i røven til at starte med. Men jeg synes, I er kommet meget tættere på den tanke om, hvad jeres drøm er. Men det er også vigtigt, at I forstår, at det, der er så skønt og også irriterende med mad, det er, at beviserne bliver spist. Og hvis i morgen, at I ikke leverer det samme, når jeg ikke er her, til at slå jer over fingrene og sige om og dit og dat, så ryger I ned ad rangstigen igen. Tak for det. Tak, Karl. Tak. Selv. Vi mangler altså en ting. Jeg skal lige give en krammer også herovre. Og hvad er det? Vi mangler en... Skal der også være en underskrift under den, bare fordi jeg har lavet en kokkehue? Ja, det kunne være hyggeligt. Det var en rar oplevelse. De formåede at vokse med opgaven. De har bestemt omfavnet deres drøm. Nu håber jeg bare, den også vil være der, når jeg kommer tilbage. Hvor er det skønt. Der er stadig fakler det hele. Jeg er tilbage i Løgstør. Og jeg glæder mig som et lille barn til at skal se Annette og Anita. Og jeg håber virkelig, at de har kunne bibeholde det her, at have åbent og byde folk ind. Og så håber jeg virkelig, at maden den smager godt. Fordi det er det, der gør, at de skal overleve. Der er husmandskost. De fleste af tingene er her. Det er skønt. God aften. Hej. Goddag, fru. Godt at se dig igen. Slat en håndtryk. Nå. Smiler vi? Ja. Er der gæster? Ja, vi klokken er ikke så mange endnu. Men... Okay. Kommer der nogen her? Ja, der kommer... Der er bestilt et bord, men vi forventer jo også, der kommer nogen fra gaden. Ja. Skønt. Altså. Tak. Hej. Er du glad? Ja. Det er super godt. Nå, det er godt. Super, super, super godt. Hvad jeg kan se, skal jeg ikke slukke vandet, eller? Nej, nej. Nå, det er muslinger. Åh, oh, hvor lækkert. Det ser rent ud, og... Ja. Det er super. Okay. Hvordan super går det med maden? Endnu bedre. Ja. Må man spise sig i aften? Det synes jeg. Det kunne være hyggeligt. Okay. Hvad? Må jeg sætte mig over det hele, eller? Du må selv vælge. Okay. Men de sidder der står reserveret på. Så. Okay. Okay. Du må gerne sidde der. Det er godt. Tak skal du have. Det er pisse ærligt, at der ikke er nogen gæster, fordi det vil jo gøre, at stemningen blev endnu mere festlig. Tak. Men altså, der ser jo hyggeligt ud her. Og de har husket det her med, at har man stearinlys på bordene, så tænder man. Så det sidder jo lige i skabet. Er du klar til at bestille? Nu så jeg, at hun havde muslinger liggende derude. Og ja. Der er jo intet som friske muslinger. Og så torsken, der er den, jeg skal have. Ja. Er det ikke det? Jo. Tak skal du have. Ej, det er sgu for trist at sidde her alene. Jeg går ud i køkkenet i stedet. Er det ikke sjovt, hvis jeg spiser herude? Jo. De ser sådan helt bløde og... De ser rigtig fine ud. Jeg synes bare, du skal smage. Nå, okay. Nu sidder lige i skabet. Og se, nyanskaffelse. Wow. Ja, ja. Det er sådan en rigtig husmandsting. Hvad siger folk nu? Jamen, de siger, at det smager rigtig godt, det mad, vi laver. Og vi snakker faktisk om det hver dag, sådan. Sådan, det må jeg sige. Hvorfor kommer du salt ovenpå? Fordi det smager godt på skinnet, når det er sådan crispy. Okay. Mm-hmm. Det var den, der var så svær at anrette sidst. Jeg synes, den ser rigtig flot ud. Tak. Fisken falder lige fra hinanden. Den er ikke tilberedt for meget. Virkelig lækkert. Godt. Altså, det var præcis som hvis jeg selv skulle lave det. Det vil jeg sige. Så bliver jeg spist af. Jamen, jeg gider ikke engang at snakke med dig. Det er sjældent, det er så vellykket. Og der er kommet flere gæster, kan jeg se. To nye borde. Yep. I gør bare alt rigtigt nu.
Der sker der fejl. Okay. Imellem, ikke? Selvfølgelig gør det. Så lad os da test. Skulle jeg ikke tage en bøf? Hvordan skal den være stegt? Hvorfor spørger du om det? Ja, det er derfor, du skal have bøffen, som du vil have den. Nå, det var da satans. Ja. Og så gider jeg ikke engang at spise den, når du har styr på det. Nå. Ups, der kom flere gæster. Men salten, det var yderligere to. Så er der kommet 6 gæster. Og nu kommer gæsterne jo. Hvor er det dejligt at se oven i købet direkte ind fra gaden. Super dejligt at komme tilbage. Lige fra når jeg ankommer ud på promenaden derude, og jeg bare kan se, der er lys. Det I gerne ville, det var at give en oplevelse. Og det har I givet mig i aften. Så bliv ved med det, ikke? Ja. Så jeg får lyst til at kysse jer her, ikke? Ej, jeg er ikke ledig. Hey, kom så. Vi ses. Gør vi det? Måske. Hyggeligt. Ha' det godt. Hej. Hej, hej. Skønt gensyn med de to tøser derinde. Det må jeg sige. Altså, jeg tog ikke drømme om, at det skulle have været så godt som det, jeg lige oplevede nu. Nu kan det kun gå godt, når deres kommende forpakning træder i kraft. Jeg ønsker dem alt held og lykke. Det er sgu lidt klart at se på. Jeg vil faktisk sige, at jeg nægter at betale. Vågn nu op for satan. Men du har taget eksamen. Ja, ja. Du var ret tavlet i går, ikke? Så jeg har lyst til at give dig en chance igen. Ja.